I den her video der vil vi fortælle jer, hvad et gen er. Mennesket har ca. 20-25.000 gener. Og et gen er et stykke af cellens DNA, og det står for deoxyribonuklein-syre. DNA findes i cellekernen og har en trappelignende struktur. Trappetrinene består af nukleotider, og et nukleotid består af et kulhydratmolekyle, et fosfatmolekyle og en base. Basen er enten thymin, adenin, guanin eller cytosin, og forkortes normalvis efter deres forbogstaver, som man også kan se her på modellen og figuren. Disse nukleotider sidder over for hinanden i basepar, hvor thymin og adenin altid sidder sammen, og guanin og cytosin altid sidder sammen. Cellens samlede DNA bliver kaldt for genomet og altså arvemassen. Som sagt, så er et gen et afsnit på en DNA-streng, og det består typisk af flere hundrede nukleotider. Generne er koder for de proteiner, som cellen kan producere. Det er proteinerne, der karakteriserer cellen og bestemmer altså, hvordan vores kroppe ser ud og hvordan de fungerer. Proteiner sætter cellen i stand til at udføre forskellige processer, og desuden så vedligeholder proteinerne også kroppens organer. Andre proteiner giver cellerne en bestemt struktur eller virker som transportmolekyler i cellemembranen. Generne kan variere. Det kalder vi mutationer. Det er skæmpet, når der er uorden i DNA-strengen. Det kan være, når baserne er sat forkert sammen, og thymin f.eks. sidder over for cytosin eller guanin i stedet for adenin. Mutationer skaber variationer i genomet, hvilket gør det muligt for arter at udvikle sig.